er jo nogen, der er fra en tid, hvor vi talte om bevægelsen, arbejderbevægelsen, hvor det var helt naturligt, at ens børn blev sat i DUI-lejre og virke, og videre i DSU, og man fik sin fagforeningsbog og sin partibog nogenlunde samtidig, og man købte sine produkter fra kooperationen, og når man skulle have udført arbejde, så var det også kooperative virksomheder, som man tilsigtede at få lavet arbejdet hos. Og man gik i aftenskole i AUF og i studiekreds. Og kunsten var der også tænkt på, for Arbejdernes Kunstforening var dem, der kom med kunsten ud på arbejdspladsen, så der også kom noget kunst derud. Og man endte så sine dage i Arbejderbevægelsens Ligkistemagasin. Sådan er der nogen af os, der er opdraget. Men vi må jo nok indrømme, at sådan er det ikke længere. Og det kan man jo så sætte sig til at græde snot over, at bevægelsen ligesom ikke har den tilstand, som den havde. Eller man kan prøve at, ligesom at søge ind i, hvad er det egentlig, arbejderbevægelsen er sat i verden for? Hvorfor er det egentlig, vi er der? Og det er det, jeg har tænkt mig at tage mit afsæt i. For jeg har tænkt mig at tage mit afsæt. Der var den. Det er musen. Det er højteknologi, vi har med at gøre. Vi har fået en mus. Og der er masser af knapper på en mus, som I ved, så der er ikke kun op og ned. Vores principielle afsæt som socialdemokrater, det er jo ikke bevægelsen. Det er jo ikke for bevægelsens skyld, men det er for menneskers skyld. Og det har sit afsæt i mennesker og menneskers behov. Og altså også i hver eneste, ikke bare et menneske eller flere mennesker, men det enkelte menneskes mulighed for at skabe et samfund for det enkelte menneske, så man kan realisere sine drømme om et godt liv. Det er derfor, vi er her. Det er det, vi skal prøve at skabe rammerne for, uanset hvordan bevægelsens tilstand så er i de forskellige dele af arbejdsbevægelsen. Og derfor er det hamrende vigtigt for os, også som socialdemokrater, også i det program, som vedtager kongressen, det er ligesom at tage en temperatur på, hvordan er rigets tilstand i det samfund, som vi i høj grad har været arkitekterne bag i forhold til at indfri vores principielle udgangspunkt i vores principprogram, at hver eneste menneske skal have mulighed for at virkelig gøre sine drømme om et godt liv. Ikke på bekostning af andre, fordi fællesskabet stiller rammen, men også i kraft af andre skal man også kunne prøve at realisere sine drømme om et godt liv, men ikke på bekostning. Vi er kommet langt ved fælles anstrengelse i flere generationer, har vi fået skabt et af de mest lige samfund, der findes i verden. Vi har valgt at skabe et samfund, hvor 50% af de værdier, der skabes i det her land, dem tager vi ud, og så fordeler vi dem i fællesskab. 50% af alle værdier går igennem fællesskabets institutioner. Og det gør også, at vi har mulighed for at skabe et af de mest lige samfund i verden. Det er også et af de rigeste. Så når vi hører dem, der er vores ideologiske modpart, sige, at der er et modsætningsforhold mellem det at skabe et lige samfund, og så et samfund, der skaber mange værdier, altså et rigt samfund, så kan vi jo, både i Danmark, men også i øvrigt i de nordiske velfærdssamfund, vise, at der ikke er noget modsætningsforhold imellem det, men tværtimod, at vi ser det som en forudsætning, at der er en stærk lighedsfaktor, og det er med til at skabe rigtig mange værdier, fordi flest mulige mennesker får mulighed for i vores samfund at være med til at skabe værdierne, og det skaber så også et rigt samfund. Vores ulighed, som sagt, er den mindste. Vi er også gode til, selvom jeg skal nok vende tilbage til, at det ikke er sådan, at alt er indfriet, men vi er faktisk også ret gode til at bryde med den her sociale arv, som vi kommer med. Der er rigtig mange, der i kraft af uddannelse får mulighed for at stige op og skabe mønsterbrud i forhold til, hvad man kommer fra familie. Mange af os er forventede eksempler på det, den her, os, der sidder her i salen, jeg selv er. Min far er uddannet mejerist, og min mor er ufaglært,
og jeg kom på universitetet, og jeg var mønsterbryder. Det er der mange eksempler på, og det er jo godt, og det skyldes jo ikke mindst den kamp om muligheden for at bryde med det mønster, der var i ens familiemæssige baggrund. Vi har også rigtig stor deltagelse i demokratiet. Vi har rigtig mange, der benytter sig af det at være med til at bestemme over vores land. Og der er rigtig mange andre lande, hvor man sidder og drømmer sig om den valgdeltagelse, vi har i Danmark. Og vi kan også, når det sakker lidt agter ud, kan vi faktisk også mobilisere flere til at gøre det. Vi gjorde det her ved det seneste kommunalvalg, hvor vi fik samlet set en vækst i valgdeltagelsen også ved det kommunalvalg på 7 procentpoint. Det var også for lavt, og den by, jeg selv kommer fra, er alt for lavt. Men det viser altså også, at vi kan godt, når vi vil det, gå ud og appellere til flere om at deltage i demokratiet. Men vi er langt fra i mål. Der er stadigvæk rigtig mange, der ikke får nok uddannelse, og vi ved, at vi i den folkeskole, vi har drevet i hvert fald indtil den nye reform har taget over, at der er simpelthen for mange, der har forladt folkeskolen, uden at have nok grundkundskaber til at kunne tage sig en ungdomsuddannelse, og til at, ligesom, at bruge det som afsæt til at også at deltage både på arbejdsmarkedet, men også deltage i øvrigt i demokratiet. Vi har stadigvæk en meget stor restgruppe af ikke mindst drenge, som har haft svært ved at profitere, som det hedder, af den skole, vi har drevet indtil nu. Pigerne har langt bedre ved mulighed for at profitere af den skole, og det uanset hvilken etnisk baggrund man har, også piger med en anden etnisk baggrund, har haft rigtig gavn af den skole, vi har drevet indtil nu, og faktisk eksempler på, at piger med anden etnisk baggrund er ved at løbe fra vores egne i forhold til, hvad de opnår af uddannelse efterfølgende. Vi arbejder jo stadigvæk i en blandingsøkonomi, selvom vi tager 50% af værdierne ud og fordeler gennem det offentlige, igennem vores skatter og afgifter. Så har vi jo stadigvæk markedet at gøre med en markedsøkonomi på mange strækninger. Der, hvor vi definerer marked, det gør vi jo på arbejdsmarkedet. Arbejdsmarkedet er jo i høj grad marked, hvor man kommer ind, og hvor der skabes ulighed, skæld gennem markedet. Det andet marked, som er i høj grad med til, det er boligmarkedet. Det skaber jo også nogle store ulighedsforhold, som vi så på andre sektorer må prøve at rode bod på. Så der, hvor vi har at gøre med, at man stiller sig ind på et marked i vores samfund, der er der stadigvæk rigtig meget at gøre for os i arbejderbevægelsen. Det går godt, det her. Nu går vi helt tilbage. Det tror jeg, godt. Nu tror jeg, jeg har fundet teknikken. Jeg skulle lige lidt indøvning, det må I have med at gøre. Vores bevægelse har jo haft ligesom tre hovedstrenge. Den ene der var, at det politiske partiet har skulle søge at få som maksimal indflydelse for dem, vi repræsenterer, som overhovedet muligt. Og dermed også repræsentere også dem, der har det sværeste i vores samfund. Det er ligesom vores opgave at sørge for at skabe det her samfund og holde fast i, at samfundet skal være, have den højeste grad af lighed, sådan at vi kan holde fast i, at flest mulige mennesker kan stige op og blive stærke mennesker, der kan tage del i samfundet. Derover har vi kæmpet politisk for at skabe gode kerneydelser, gode daginstitutioner, gode skoler, god ældreomsorg, gode sygehuse, fri og lige adgang, uden pengepunkt. Det er ikke pengepunkt størrelse, der afgør det. Og fagbevægelsen har overkæmpet igennem overenskomster for et godt arbejdsmarked, og vi har ligesom holdt os til den arbejdsdeling, som vi kalder den danske model, at vi blander os mindst muligt politisk over i det, der har med i hvert fald det aftalebaserede at gøre over på arbejdsmarkedet. Men vi har også haft en gren i arbejdervæsen, der har knyttet sig til civilsamfundet. Ja, der er flere, jeg har nævnt nogen. DUI, Leje og Virke, AUF, og der er også kooperative virksomheder, socialøkonomiske virksomheder, som vi vil kalde dem på mange strækninger også i dag, som har bidraget til at gå ind i civilsamfundet og sørge for et civilsamfund, hvor man kan afbøde noget af det, som det hernede i trekanten ikke er så gode til. Og det er for mig
en kæmpe erkendelse af, uanset hvor jeg har været, om jeg har været i Folketinget eller nu som kommunalpolitiker og borgmester, så kan jeg jo se, at vi kan gøre rigtig meget for kerneydelserne, men der er rigtig mange steder i vores samfund, hvor vi ikke med vores offentlige økonomi slår til. Heller ikke med vores institutioner. Og det er, når vi er ude og skal virkelig få fat i dem, hvor det at have lidt nederlag, eller man er kommet skævt på de offentlige institutioner, så er det frygtelig svært for os at få dem tilbage på sporet igen. Og der er civilsamfundsinstitutioner langt bedre til det. Jeg ser AUF som en utrolig vigtig bidragsyder i civilsamfundet, fordi rigtig mange af dem, der har lidt nederlag i det offentlige uddannelsessystem, har vi brug for så tidligt som muligt at få hjulpet i gang igen. Det er jo ikke fordi AUF alene skal påtage sig den opgave, men jeg mener, det er en kerneopgave for AUF at bidrage til folk, der på grund af ordblindhed eller ikke ordblindhed, men bare ikke træning nok, fordi der er jo rigtig mange af dem, som vi definerer som funktionelle analfabeter eller ordblinde i dag, funktionelle, at det kan med træning, der kan man komme rigtig langt, og også med ny teknologi, som I om nogen ved, kan få et helt normalt liv og få selvtilliden tilbage. Men rigtig mange knækker, eller dem vi taler om her, knækker nakken i det etablerede system, og når vi så stiller op og siger, jamen de skal tilbage til skolebænken, så oplever de ikke det som et tilbud, men som en trussel. Og det er der, hvor vi har hammerne brug for. Og det er også der, hvor fagbevægelsen, ikke mindst dem, der repræsenterer de store ufaglærte grupper 3F, at der er det er utrolig vigtigt med et tæt samspil med den faglige organisering og så over til oplysningsforbundet AUF. For netop at sikre, at man tilrettelægger det her på en måde, hvor det er vedkommende og imødekommende. Men det er ikke alene den uddannelsesmæssige og kulturborende del, hvor AUF er vigtig at spille en rolle. Vi har også en kæmpe sundhedsmæssig ulighed. Selvom vi har fri og lige adgang til sundhedsydelser, så er netop også de grupper, som vi skal tage ansvar for, har også meget svært ved at få det ud af det offentlige sundhedssystem, som vi har lige fra privatpraktiserende læger til det etablerede sygehusvæsen, fordi de har svært ved at definere deres krav og behov. Og vi ved også, at nogle af dem er angst for at gå der på grund af livsstilsproblemer, både i forhold til brug af tobak og alkohol og andre rusmidler, men også på grund af simpelthen bare dårlig ernæring. Og der er det også vigtigt, at vi har AUF som til at spille en helt afgørende rolle. Vi kan gøre nok så meget, vi kan gå ud og hæve skatterne osv. Vi kan gå ud og gøre meget gennem lovgivning, kræve 12 års enhedsuddannelser, alt muligt. Men stadigvæk vil vi stå i det dilemma, at lige netop de her grupper, de vil stadigvæk ikke profitere af de initiativer, vi tager, fordi de har brug for at møde nogen, som møder dem på en anden måde, end det etablerede offentlige system møder dem. De har brug for at møde nogen, der møder dem, fordi de er interesseret i dem som mennesker. Og det er det, I er. Det er det, vi er. Vi er interesseret i dem som individer, fordi vi kærer os om, og jeg har sagt nu, skal passe på ikke at svinge sig for højt op, men om næsten. Og det gør vi af næstekærlighed. Det gør vi også, fordi vi er solidariske. Vi har en solidarisk tilgang til mennesker, som vi har brug for at få til at kunne tage et ansvar for deres eget liv, men vi ved, at de har brug for en hjælpende hånd for at komme derhen. Det er jo ikke kun læse- og skrivefærdigheder, som er en udfordring. Det er også de IT-færdigheder, som i dag er en forudsætning. Lige fra, at vi i dag skal kunne modtage digital post fra det offentlige, og det skal vi jo i videst mulig omfang. Der er også rigtig mange, som man lader i stikken, hvis vi ikke får dem med. Jeg kan ikke se, hvorfor AUF ikke skulle kunne spille en stærkere rolle her i den civilsamfundssammenhæng. Men det kræver selvfølgelig, at man ligesom tør som AUF at definere sit ideologiske afsæt, og hvem man er til for, og så holde fast i det. Og så ikke sprede sig på hele paletten og tro, man skal drive tv-stationer og
og alt andet, men at man er sat i verden. Det kan godt ske, at man skal, men så skal man gøre det på baggrund af et ideologisk behov eller principielt behov for netop også at kunne lave den kulturformidling. Mange gange skal man jo undervejs tilbage og redefinere sit, hvorfor man er her, hvad man er til for, hvem man er til for, og hvordan man strategisk kommer i mål, og det skal vi jo alle sammen. Sprogfærdigheder, IT-færdigheder, dårlig sundhedstilstand er jo i hvert fald nogle af de parametre, som man som AUF-afdeling eller som AUF Danmark kan definere, som er noget, man kan spille aktivt ind. Man kan lave partnerskaber. Man kan lave partnerskaber i sin kommune. Nogle steder vil kommunen jo også elske, der kommer nogen, der vil lave partnerskab i forhold til nogle af de her udfordringer, vi har med livsstilssygdomme. Og der er jo rigtig meget at tage fat på det knyt. Altså det her knytter sig jo både i forhold til den del af befolkningen, som vi ser, vi er sat i verden for at hjælpe. Det knytter sig også ofte til nogle lokalområder ind i byen, ind i kommunen. Jeg må bare bruge eksemplet fra min egen by, altså Nørrebro. Nørrebro adskiller sig kolossalt fra resten af brugerne, kvartererne omkring Nørrebro. Nørrebro bor der over 70.000 mennesker. Det vil være, hvis det var en selvstændig kommune, ville det være den fattigste kommune i Danmark, med en lavere gennemsnitsindkomst end Lolland og Brøndby og andre, der har nogle af de her udfordringer. Men det er til gengæld også den bydel, hvor vi har den laveste middellevetid i Danmark. Og fra man går fra Nørrebro og så over Dronning Louises Bro, så stiger middellevetiden blandt borgerne med 7 år. 7 år. Så man kan se, at vi også geografisk får samlet folk sammen med de her. Og der har vi jo som kommuner rigtig meget brug for. Vi kan gå ud nok så meget med kommunale ansatte, men hvordan kigger de på os? De kigger også på os med mistillid. Vi har kigget på en Nørrebro-familie. Hvor mange offentlige ansatte skulle sådan en familie forholde sig til? Hvor mange tror I, sådan en Nørrebro-familie med godt nok en del børn skulle forholde sig til? Når man får et bud, er nogen, der vil tør at byde på, hvor mange kommunal offentlige ansatte man skulle forholde sig til i den familie? Hvor meget? 45? 10? Nogen andre bud? 76. Så hvis vi så kommer med en mere eller to mere, tror jeg så, de føler det som en hjælp? Så pointen er her, at de vil få endnu større gavn af at møde nogen, der mødte dem og møder dem, fordi de er interesseret i, den der familie skal begynde langsomt at tage et større ansvar selv, og så kan begynde at melde fra til nogle af de der 76 offentlige ansatte, de ellers skal forholde sig til. I vores systemer, der vil vores organisationer, vores forvaltninger, de vil komme til politikere og sige, der skal bare flere kommunale midler ind i det her. Jeg tror, jeg ville gerne kunne sige nej, der skal jeg, men jeg er nødt til så at sige, hvad er løsningen? Så jeg tror, løsningen er meget mere begynde at satse på civilsamfundet. Socialdemokratiet har ligesom også erkendt det her. Det er der baggrund for, at kongressen vedtog, at alle skal med. Vi kan simpelthen ikke komme ret meget videre i forhold til at skabe lighed og lige adgang gennem de der politiske veje. Selvfølgelig skal vi blive ved med at søge det, og idérigdommen er heldigvis stor i politik til også at komme og definere nye mål og behov, som den offentlige sektor skal kunne løse. Men vi har kendt, at det er ikke der, vi får flest af dem, vi ikke har med i dag. Det er ikke der. Det er igennem et tæt samspil med civilsamfundsinstitutionerne. Og det kræver også, at vi som parti tænker igennem, jamen alt skal altså ikke udgå fra Christiansborg. Alt skal heller ikke udgå fra Rådhuset. Men mange ting må gerne gro op nedefra og komme med idéer ind i det politiske system. Men jeg tror bare, at AUF Danmark sammen med jer ude i AUF-afdelingerne
skal prøve at se, jamen, hvor kan vi lave nogle partnerskaber, hvor kunne man også revitalisere noget af samarbejde internt i arbejderbevægelsen. Rigtig mange af de her familier, som vi gerne vil repræsentere bedre, de kommer i uføre med deres private økonomi. Og det er mange gange, det er der, det starter, den store derute. Hvorfor er det så ikke AUF-afdelingen, der sammen med Arbejdernes Landsbanks afdeling, går ind og laver noget gældsrådgivning, går ind og laver noget, hvor hjælper, fordi, og det her er jo, det er jo ikke bare altså, mennesker, som har svært ved at læse stavevanskeligheder. I finder jo rigtig, rigtig mange ude i de faglige organisationer og deres medlemmer, ja, også blandt unge mennesker, som simpelthen ikke forstår at styre deres økonomi, forstår alle de her begreber, der knytter sig til privat økonomi, som overhovedet ikke forstår de sprog, som dem, som de står i gæld til, de anvender. Og der er det jo, vi kan begynde at tænke, jamen, hvis man laver noget med Arbejdernes Landsbank, man laver gældsrådgivning, man åbnede gældsrådgivning, man gik ud i boligkvarteren som AUF-afdeling, sammen med nogle frivillige fra Arbejdernes Landsbank, og på den måde, og måske også gennem de 3F-afdelingen, lavede noget, hvor man kunne komme ned, sådan man kunne komme et sted, hvor man, det var helt legalt, at man ikke forstod alt det, som hvis man går ned i banken og sætter sig, så tør man jo ikke afsløre, at man ikke har en skid forstand på det, som de taler om bankrådgiveren. Og sådan kan man jo tage område for område. Det er jo også lige over til Udbetaling Danmark i forhold til ens boligstøtte, i forhold til reglerne omkring boligstøtte. Hvordan er det nu, det er? Altså man kan tage rigtig mange ting, hvor vi kommer tættere, hvor AUF kommer meget tættere på mennesket. Og det er vi jo normalt meget, meget tilbageholdende med. Vi holder os jo ekstremt meget tilbage, og vi sidder gerne og venter på, at de kommer i studiekredsen eller til aftenskoleundervisning. Og der spørger man så heller ikke, om de har styr på deres private økonomi, vel? Så vi skal prøve at bryde nogle af de der barrierer, som vi traditionelt har holdt os væk fra. Det er også lige over til dem, hvis vi taler om de der områder, hvor vi har rigtig mange med anden etnisk baggrund. Og det har vi jo stadigvæk. Vi har jo rigtig mange klumpet sammen i specielle dele af vores byer. Jamen, hvordan er det så det der med at aflevere sine børn i en vuggestue eller en børnehave eller til en dagpleje? Hvad er det, der gør, at vi, der har boet her i generationer, tør at aflevere vores mest dyrebare til en kommunal ansat? Det at komme ud og tale med de her møder og lave mødergrupper eller alt det, der ligesom igen går godt nok meget tæt på ind i privatsfæren, men det er der, vi skal ind som arbejderbevægelse og have temperaturen og være med til at rette op på nogle forskninger, hvis vi skal komme videre og få den restgruppe af familier, der ikke tør aflevere deres børn i en vuggestue eller en børnehave. Fordi det ved vi jo godt er hamrende vigtigt i forhold til de børns integration. Og vi ved godt, at det er allerede i de første år, at man dannes, og forudsætninger for, at det kan gå galt, skabes. Og derfor skal man måske allerede som AUF-afdeling prøve at invitere sundhedsplejerskerne ind i en dialog med AUF-afdelingen og sige, hvordan er det, når I kommer ud i de her familier, som helt lille ny familie, hvor barnet lige er kommet til verden. Hvad oplever I der? Er der noget, vi kan gøre for den lille ny familie, fordi vi interesserer os for, at det skal blive en god familie, det skal blive en stærk familie, det skal være nogle forældre, der allerede ved, at det er godt at kigge på barnet, når man skifter barnet, holde øjenkontakt, være fysisk med barnet, pludre med barnet. Alt det der, som vi jo, men der er rigtig mange af de her unge mødre og unge familier, som ikke aner en kæft om det her, hvor sundhedsplejersken måske i den sparsomme del, som de kan give, prøver, men hvor det vil være endnu stærkere, hvis de oplever nogle mennesker, der gerne vil hjælpe dem. Og vi har rigtig meget brug for i kommunerne at få brudt det her mønster med, at der er stadigvæk er en restgruppe af familier, der ikke tør at sende deres børn i dagpleje eller i vuggestue. Og vi ved, vi der allerede skaber rigtig mange af dem, som vi får problemer med længere hen af banen. Og vi ved, at det, der skal grundlægge kriminalitet og alt det, noget af det grundlægges allerede der i barnets første leveår.
Så jeg synes, at AUF skal turde melde fuldstændig klart ud, hvad målgruppen er for AUF, hvem man er sat i verden for, og også sige, at nu tør AUF, vi tør gå nogle nye veje for at møde dem her, vi tør gå endnu tættere på, vi er ikke berøringsangste for at komme ind i privatsfæren, fordi vi ved, at det er der, vi skal ind og rode, hvis AUF skal spille en aktiv rolle i civilsamfundet. Der er rigtig mange af de her organisationer, der er kommet i de seneste år, hvor arbejdervæsen er blevet mere trængt tilbage. Der kommer rigtig mange. Altså bare tage Natteravnene, som jo er, er jo blevet en kæmpe organisation. Og Natteravnene gør jo et fantastisk stort stykke arbejde. Men de går jo så heller ikke ind i privatsfæren. De holder sig til at være på gaden, og de hjælper og støtter de unge mennesker, når de er ude og beruser sig og passer på, eller i hvert fald kan støtte dem derude. Men det AUF kan gøre, det er, at man kan gå det der skridt endnu videre, og man kan lave nogle partnerskaber med nogle helt nye spillere, som man måske traditionelt har holdt sig væk fra. Det kan jo også være med boligselskabet, om at lave gældsrådgivning ved køkkenbordet sammen med boligselskabet. Og man kan derigennem måske begynde at lave noget studiekredsarbejde, og man kan derigennem måske begynde at få dem til noget sprogundervisning, og så kører den, fordi så har de begyndt at få tillid til, at der er nogle aktører, som er sat i verden, ikke for at kontrollere dem, men er sat i verden, fordi de igen gerne vil have dem hjulpet videre og til at tage et ansvar og bryde den negative sociale arv. Og det er det, vi skal levere, og det er det, AUF kan levere, hvis AUF vil. Tak. Thank you.